Allojsalsam, og velkommen tilbage til endnu en super fed video her på min kanal. Oh yeah, mit navn er Gyldne Gaming. Og i dag der spiller vi noget Gorilla Tag igen. I sidste afsnit der viste jeg lidt det samme her. Øvede mig lidt af det hele. Og det vil jeg gøre igen. Jeg kommer nok i hvert fald til at uploade lidt mere, hvis der er tid til det, med Gorilla Tag. Så det bliver en fed ting, jeg kan det. Der er jeg også lige, om jeg husker det, men altså i hvert fald, så er vi tilbage igen. Okay, så er det vist. Jeg bliver ildmarkinde. Det blev jeg så. Oh god. Monkey guy. Åh, det er nu, tror jeg. Ej, det vil jeg nu ikke sige, det er. Godt kæmpet. Det er nybegynder, det synes jeg er lidt øv for ham. Det er synd for ham. Åh, hvor det nemt det her nu. Pokkers. Okay, ham her, han er en good boy. He's a good boy. Han er nok trænet i sindssygt lang tid. Yes. Men jeg fangede ham. Hvis I godt kan lide sådan noget her, som... Sådan noget her, for eksempel, hvis I gerne vil have, at jeg laver shorts video med det, eller sådan noget. Så skal I bare like og subscribe. Eller skrive en kommentar. Hvis jeg godt kan lide det. Oh, okay. Nå. Ej, den metode virker ikke meget mere. Kan du komme herop? Jeg vil gerne blive taget hacked. Hallo, kan jeg lige blive tagged? Hallo? Nej, det er der står FK. Nej, jeg tror, den står FK. Det er der nogen, der gør. Tapped. Hov. Nu kan jeg slet ikke finde ud af det her. Der. Det gik hurtigt, hvis jeg bliver level monkey igen. Åh, puha. Det var en lettelse for Gyldne Gaming. Oh.
Jeg kan ikke nemt blive... Jeg bliver tagget nemt. Fordi jeg er noob. Eller ikke noob, men jeg kan ikke finde ud af det her så godt. Som andre kan. Jeg kan i hvert fald finde ud af at lave nogle tricks, hvis det skulle være. Okay. Tag mig lige en eller anden. Jeg skal lige være med på deres hold. Ja, sådan der. Endelig. Jeg er mest god til at fange. Jeg er ikke så god til at løbe væk fra dem. Hun lige gad virke. Det er sådan en bug, der var engang. Jeg har set på YouTube, men du bare kunne spamme afsted. Det var mega snyd, men... mega snyd! Oh shoot. Oh no. Oh no. The table. It's broken. Okay, han er vist lige god, ja. Monke! Eller gorilla! Minerne er okay hurtigt. gorilla! Rawr. Okay, det lyder som om han er vist bange her. Okay, jeg kan finde ud af at lave lidt parkour nu. Lidt i hvert fald. Åh, det kunne jeg så ikke finde ud af. Typisk når jeg siger det, så kan jeg ikke finde ud af det. Dab. Altså, hvis I har gorillatag, og I gerne vil have den der gyldne hjelm der, som jeg prøver at spørge op til, så tror jeg, I skal spille, fordi I får 100 per dag. Det er så 50 dage, I skal spille for at få dem. Der kan man godt nå at blive god. Men hvis du lige begynder på det, så starter du med 500 sten af de der sten der. Og hvis du så spørger op, så slipper du lige for 5 dage. Det er faktisk rimelig meget. What? Nej, jeg troede lige, jeg kunne. Dammit. Så
Så det I skal gøre for at måske jeg kunne komme derover med lidt held. Nej, det tror jeg ikke lige, jeg gider. Jeg kan se noget lava lige før. Der er en deroppe, det er nok der, jeg har set ham. Hvad er der hernede? Åh, der var en. Jeg blev ikke ramt. Nej, der blev jeg ramt. Kamer vi hernede? Ej, hvor hyggeligt. Så kamer vi bare lige sådan hernede. Så det er hernede, vi kamer bare lidt rundt hele dagen. Lang. 5 hours later. Okay, jeg har en idé. Hvis jeg ikke... Kan man ikke... Og det kan jeg ikke. Ja. Hej med dig. Gorilla. Det er et godt sted at gemme, så det må jeg bruge til næste gang. Nå. Velkommen til koncerten, alle sammen. Jeg er Lava Gyldne Gaming. Vi skal spille noget musik. Er alle klar til det? Det er lidt åndssvagt. Jeg tror bare, jeg vil være sød mod dem, at jeg ikke fanger dem. Det er faktisk meget mere beroligende end at bare gå. En springvold. Jeg ved ikke hvorfor, det er bare dejligt. Oh yeah, your trick shooter man. Oh yeah, trick shooter man. Sweet. Right there. Okay. Tag det stille og roligt. Og det er sådan, at man trickshooter op. Og der står nogen af jer lige. Super radio, listen. Nej. Hey, der er de der mikrofoner der, eller et eller andet, der spiller musik. En finger. Lille finger. Tommelfinger, som er den her.
Pizza Remix, and I'm coming with the pop. Er det ikke sådan, man spiller den? Nej. Hur. Okay, nu er jeg så ikke fundet af. Jeg vil sige, at det var den her video for i dag. Tak for det, I så med. Håber, I havde en god dag. Subscribe selvfølgelig. Vi skal lige det her og like det, hvis I ellers gerne også vil støtte det. Tak for det. Ses.